Hej alle sammen, og velkommen med den her video. Nu kommer den video, I har ventet på længe, en uges tid faktisk. For i dag skal jeg vise mine studentergaver, og jeg gætter på, at I har givet jer meget til at se, hvad jeg har fået. Og jeg undskylder for, at videoen først kommer ud nu, jeg gjorde den nu. En uge er også min fest, men det er på grund af, at jeg jo har været til kreativ uge, og det viser jeg, hvad jeg har lavet på onsdag og snakker om det. Men jeg kunne først vise mine gaver i dag, på grund af jo festen var om lørdagen, og vi skulle afsted om søndagen. Og så kom min studenterfestvideo jo ud om mandagen. Så kunne jeg ikke sådan rigtig nå ud og optage mine studentergaver om søndagen, fordi der var jeg i gang med at redigere min studenterfestvideo. Så derfor. Så nu kommer nu i dag. Det håber jeg er okay. Så den her uge var bare mest sådan, hvad jeg viser mine gaver. Og så på onsdag kommer der video op, hvor jeg viser, hvad jeg har lavet på kreativ uge. Og på fredag kommer jeg til at være sådan en samlet video, hvor jeg viser mit værelse. Men af de nye ting, der er mit værelse, både fra ting, jeg køber i sommerhus, studentergaver, ting, jeg har gjort til kreativ uge, og så bare andre generelle ting, jeg har fået end at købe sådan i de her uger i ferien. For der er rigtig mange nye ting på mit værelse, at jeg har gjort om på, fordi jeg har fået nye ting og købt nye ting de sidste mange uger her i ferien. Det glæder jeg mig til at vise jer, når vi når dertil. Men det var først på fredag, når jeg har fået alt på pas. Fordi jeg skal også have mine gaver her på pas, og mine ting på kreativ uge på pas. Men jeg har vist jer det. Men jeg tænker bare, at jeg skal i gang. Jeg har både fået gaver fra min familie og venner og naboer. Og jeg tænker, at vi tager tingene fra min familie først. Og jeg starter med min mor og min lille søster. Der er så ikke noget kort til, for det kort fik jeg til min dimension. Men det tror jeg har vist jer. Det synes kort var stod syge, og så var der en hue også. Men jeg fik til min dimension, fik jeg så den her hen. Men hun har også købt sådan en lignende gave til mig på min fest. Og det er det her, hun har købt. En fin hagekasse, eller hvad nu man kalder den, som jeg har ønsket mig, fordi at min nanakasse, som jeg har, er ved at blive ret fyldt. Og hver gang jeg tager den ned, så er jeg bange for, at jeg taber min nanaker, fordi at den er så fyldt. Så hun har købt den her til mig, så jeg håber, de kan være her i den her. Jeg tror, den er større. Og så nede i er der nogle vingummier, der fortsætter dyr. Det var faktisk meget sødt. Lidt barnligt, men også sødt. Og der er en foundation i den rigtige farve, fordi den jeg har nu er 100 ton, og den her den er 110. Og 110 er bedre til mig, når jeg er så bleg. Så den jeg har nu er lidt for mørk, men det er element, der passer. Så er der en rød parfume fra Normal, som jeg faktisk har haft i forvejen, den var ret god. Og en anden parfume, som også er, det er en jeg ikke kender, men den er ret pæn. Sådan en fin rød. Og så står der Sweet Rose på. Jeg tror den dufter til rose. Men bare vent. Jeg bruger ved med at komme parfumer. Jeg har nærmest ikke fået anden parfumer. Nej, jeg har selvfølgelig også fået anden parfumer, men bare vent. Men det er jeg glad for. Så skal jeg have med i min nanaka over den her. Og så min nanakasse, som kan man også bruge til parfumer fremover. Og det får I se om lidt hvorfor. Fordi det der går en god forklaring på. Ja, men det var fra min mor og min søster, og de har givet lidt ekstra, både fra dimensionen og her til festen. Yes, så når vi til min mormor og morfar, og hun har været kreativ, min mormor. Her er der kortet først. Fik kort med roser, hvor der står tillykke. Og så indeni søde hilsen. Så så har jeg sendt gaven den her fine student med de rigtige farver. Og det er faktisk, har hun faktisk sendt jer den her. Forestil jer det. Det er ikke engang en, der har købt, så man ikke kan købe en, der er sådan lignende den her. Men hun har sendt jer den her, fordi hun tit er på noget gaskursus. Men den har hun sendt jer til mig. Og det synes jeg er meget fint. Og så oven i den har hun mobile paid mig 450 kroner. Så det er faktisk en ret stor gave, jeg har fået af hende. Og selvfølgelig også min morfar. Han er også med i den. Det er nok en af de lidt større gaver. Også fordi jeg fik de 450 oveni. De andre har været lidt mere billige, men det gør hende bedre, fordi jeg ikke sådan forventet det store til min fest. Men jeg synes, at Ivan har fået ret gode gaver. Og så er min moster og min kusine fætter, har jeg fået selvfølgelig et kort, der står godt gået. Og så i kortet står der meget, det er fordi hun har skrevet en tagen til mig, og så i stedet for at jæve en tagen, så har hun skrevet ned her, fordi det vil nok være bedst. Det står også på bagsiden. Men der er nogle søde ord i, hun også hun er stolt af mig, og hun siger, at jeg kan meget mere, end hvad jeg tror. Og jeg bare skal fortsætte med at gå efter mine ønsker og drømme osv. Og så er hun stolt af, at er en del af. Og
min udvikling og sådan noget. Og står en dag og giver mig hue på, og der er mange søde ting i. Og så har hun købt den her fine træ i hjertehånd, som hun sagde var håndjævet. Hun synes, den passede perfekt til mig, fordi hver gang i slutningen af video, så gør jeg jo sådan her. Så synes hun, den passede perfekt til mig, og så synes hun, at den skulle stå i min baggrund. Så den måske sat sådan cirka her. Jeg må lige rykke et rundt på det. Og se, mere for pas. Men den skal nok stå cirka der. Så man ikke så meget ser den, fordi jeg sidder foran den. Og jeg kan ikke rigtig sådan stille den i andre steder, fordi så kommer jeg til at være foran de andre ting. Men den skal sådan... Eneste sted, jeg kan stille den, det er i midten. Men det går vel nok. Jeg skal nok prøve at passe på den på en anden måde. Men jeg er meget glad for, at jeg synes, at den var sød. Det var ikke noget, jeg havde forventet af hende. Og så skal jeg også lige sige, at jeg fik 2 roser af både min mormor og min moster til min dinosaurer. Så dem har jeg også fundet ud af. Det er bare lidt mindre ting. Nu ved jeg ikke, hvor meget en rose koster, men men det ikke koster så meget. Nå. Så sidste familiemedlem, som var med til fast, det er fra min morbror og tante og mine 2 fætre og min kusine. Altså min næstmindste fætter og kusiner. Jeg har mange fætter og kusiner. Men det var min næstmindste. Jeg har fået, nu skulle de jammer et. Den er en fin indpakning her, synes jeg. Og jeg bliver håndbært sådan indpakning. Jeg har det her stykke 3. Derfor er det stadigvæk at pakke ind sådan her. Og så jeg kunne vise, hvordan det var pakket ind, så det var meget fint pakket ind. Så her er der et kort, som jeg tænker, de sender mig ind på. Sådan med en hue og det. Så bagpå, så står der så en Nina Søde Hansen. Og så hernede i er der mange forskellige ting. Der er en jæbgørs, tror jeg det hedder, eller sådan jæbomad-agtig. Der er smag af skumpegus. Meget lækkert. Jeg tror, det går efter meget lysåret tema, for det er mest lysåret. Så der er sådan en lysåret gemmernanak. Jeg har ellers fjernet nanak fra min ønskeseddel, fordi jeg havde nok nanakker. Men jeg må lige sortere mine nanakker nu, hvor jeg skal have mine nanakker over en anden kasse. Så må jeg sortere dem, der måske er indtørt eller sådan noget. Få dem væk, for jeg ender få dem væk, som der er ens. Eller give nogen til min søster, hvis hun ikke har den farve. Fordi jeg finder, at jeg har ret mange. Så der er igen en nisserød parfume. Den her, den har jeg så i rød. Den har også købt en man, fordi jeg købte en man til bare i rød. Og så til sidst et fint smykke her. Nogle fine øreringe. Desværre er det i guld, men de har sagt, at den godt kan byttes. Jeg kan bare gå ned i smykkeforhandleren, og så måske håbe på, at de har den her i sønne, for jeg synes faktisk, de er ret søde. Men det må I se på. Jeg må også lige se på, der er et byttemærke herinde. Må I se på, hvad for en butik det er, og hvor det er. Om det er købt, om det er Rosgaard-centeret, eller hvor det er. Fordi den er meget fin, men det vil jeg vil bare hende have det i søn. Det var fra dem. Det var også en fin gave. Og fin. Jeg gemmer det her stykke 3. Vi har et bund. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal bruge den til, men det kunne være meget sjovt til at sætte oven på noget. Eller så min mormor sagde, var det min mormor, eller var det min mor? Jeg tror, det var min mormor, der sagde, at det kunne man bruge til juledekoration. Men det ved jeg ikke, om jeg bruger det til. Så når vi til min nabo, som det ene, eller der var 3 naboer med. Og det er fra Matas, og der er sådan lige den her Kennedy, som lægger op og sådan noget. Og de har et fint lille kort her. Først er der en nanak igen. Jeg må ikke nanak, men fint nok. Jeg må lige se på, hvor meget jeg har tilbage, hvis jeg nu sorterer dem og ser, hvor mange der er tørre, for jeg tror ret mange af dem er tørre. Så der er en jæbgørs her, som jeg ikke bruger meget jæbgørs. Det er meget fint. Og så en mascara, hvilket jeg er ret glad for, fordi jeg kan godt lide at få nye mascara. Og jeg ser også sådan teste nye mærker, fordi jeg køber jo mest mascara fra normalt, og det er billige. Og det er meget sjovt at prøve at teste andre mærker, og måske også lidt dyre mærker, og se om det er godt. Nu den har jeg købt i Matas, så jeg har lidt ting på at købe mascara i Matas. Så hvis den her er god, kunne jeg godt overveje at kigge efter den igen. Måske se, hvad den koster. Og så her i, hvad tror I så der er her i? Prøv lige at gætte. Nemlig en parfume til. Ved I, hvad jeg mener nu med, at jeg vil putte min parfume over den der anden kasse? Fordi jeg har fået rigtig mange parfumer, og jeg havde ikke forventet, at Funk ville give mig parfumer. Og så her er der sådan en lille parfume til, så jeg ved ikke, hvad for en parfume der. Men som sagt, jeg havde ikke forventet, at Funk ville give mig parfumer. Fordi jo, jeg er skånet på min side, fordi jeg godt lide at have parfumer. Men nu har jeg rigtig mange, og jeg kan skifte det med. Og jeg havde købt 2 nye fra normalt i forvejen. Og så har jeg en fra min 18-års fødselsdag, som næsten er ved at løbe tør. Og nu har jeg en helt stærk parfumer, at jeg kan bruge til forskellige fester og det. Og så af mine 2 sidste naboer, der fik jeg penge. Af den ene fik jeg 100, og den anden fik jeg 200. Det var også over MobilePay. Og så når vi så til mine søde venner. Og jeg havde så 6 venner med. Den ene har givet mig MobilePay, og det er min kammerat, og han gav mig 150. Og de andre har givet mig gaver. Og vi starter med min veninde. Hun har givet mig et kort her. Et rimelig sødt kort, og der står 4 minder og om at ingen findes. Så jeg om stolt ud i sådan en fejl. Og hun har givet mig hjertechokolade, og oven i det har hun givet mig 150
i MobilePay, så det er meget sødt. Og jeg kan godt lide at få chokolade, fordi det er meget lækkert. Og jeg har stadig en smule chokolade fra min demonstration, jeg kan spise nu. Men det er fordi, jeg jo ikke har været ret meget hjemme de sidste par dage, så... Men det er jagt i køleskabet, så det er ikke spændende nu. Og den der har også jagt i køleskabet hele ugen, så det burde ikke være smintet. Og det kommer i køleskabet igen bagefter, hvad mener jeg åbner den nu. Og så fra min anden veninde. Jeg var 2 piger med og 4 drenge med fra mine venner til min fest. Og her er der et kort fra hende med en fin zone. Og inde i så står der så en Twinine Hinsen. Og hende fik jeg en fin perlepad med et jordbær med studenterhuen på. Hun er meget kreativ og gjorde mange perler, og hun er virkelig dygtig. Så hun har gjort den her til mig, den synes jeg er meget sjov. Og den kommer op og hænger på min væg. Og så oven i det har hun købt mig sådan en fin træfigur her med solbriller på. Jeg synes, den er meget sej. Jeg ved ikke, hvorfor hun har sådan tænkt på, at den skulle være med solbriller. For han har set den med mange andre ansigter også. Hvorfor de skulle være solbriller. Om det er fordi, hun synes, jeg er sej og sådan noget. Men jeg synes, at den er meget fin. Den kommer op på min armehylde, regner jeg med, hvis der er pas. Ja, så fra mine kammerater, drengene, der har jeg fået fra den første, har jeg fået et fint kort her. Sommerfuglen og dykke. Og så Hinsen indeni. Og af ham har jeg endnu en gang fået en parfume. En lidt større udgave den her gang, hvis jeg ikke kan åbne den. Og der er sådan en fin rød en, og han sagde også, at jeg havde købt den i rød, på grund af det min yndlingsfarve. Det var meget sødt. Og den ser også lidt dyr ud på en måde. Det var så allerede godt herfra. Men jeg synes, det virker som et lidt dyrt mærke, så det er faktisk ret imponerende, at han har købt det. Det er meget sødt. Det er meget sødt, mine venner har tænkt på at købe gaver til mig, i stedet for at give mig MobilePay. Det var kun en af mine venner, der kun vil give mig MobilePay og ikke var kreativ. Så er min anden kammerat, så et fint kort her med sådan nogle dyr på, står Roa og Hinsen indeni. Og han har været kreativ og købt et gavekort til IKEA. Det har selvfølgelig også stået på min ønske i siden. 250 i et stykke tid. Det var mest for at kunne købe ting til, når jeg flytter hjemmefra. Dog er jeg ikke flyttet hjemmefra endnu, så jeg aner ikke, hvad jeg skal købe på det. Fordi jeg vil ikke købe noget stort møbel eller sådan noget. Det ved jeg ikke, at man kan købe for 250. Men jeg må se, om jeg kan finde noget pynteting eller noget andet praktisk derinde. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid det holder for et år. Det står ikke sådan rigtigt, hvor lang tid det holder. Og hvor lang tid der er sådan garanti på det. Jamen, jeg kan få lov til at vente et år til, der får pas til mig på det bosted. Det ved jeg ikke. Så fra min sidste kammerat er der kort her. Og indeni er der 100 kroner. Og en 20, så fik jeg 120 kroner om ham. Så i kontant har jeg fået 120 kroner. Og over MobilePay fik jeg 1000 hantas. Ja, faktisk over 1000 kroner over MobilePay. Og de penge på er nok mest brugt på bil. Når jeg får råd til det, altså. Og det er også nok også et brugt til kørekort, men mest bilen. Så ja, det var alle mine gaver. Og jeg håber, jeg fik nævnt alle dem, jeg fik over MobilePay. Det håber jeg. Men det var alle mine gaver, og jeg er virkelig taknemmelig for alle tingene. Der er mange af tingene, der virkelig er sådan overraskende, jeg har fået. Sådan noget, jeg kan regne med. Og jeg er virkelig glad for alt. Og det eneste, der måske lige skal byttes, det er den der ørering, men det skal byttes en anden farve. Eller ja, sådan type. Så der er ikke sådan andet, der skal byttes end den. Ellers er jeg virkelig glad for alt. Så det er mine gaver, og jeg håber, I synes, at det var hyggeligt at se dem. Og så håber jeg på, at I glæder jer til videoen på onsdag og på fredag, der kommer jeg til at vise, som jeg har sagt. Og ellers så håber jeg på, at I kunne videoen smide med mig, gang jeg skal gå give den. Og især hvis jeg venter hjemme og glæder jer til den her video. Jeg har glædet mig til at jage den og vise jer den. Og nu glæder jeg mig bare til at pakke tingene ud og sætte det pas på min værelse. Jeg har i hvert fald forestillet mig, hvor de fede ting skal stå henne. Så det glæder jeg mig til. Og så glæder jeg mig til at vise jer det på fredag, altså hele mit værelse med alt det nye. Fordi der kommer mange nye ting, og jeg skal glæde jer. Men hvis du er ny og ikke har abonneret til mig nu, så gå meget gerne ned og abonnere til min kanal. Det vil gøre mig rigtig glad, og det vil støtte mig. Og det vil gøre sådan nemmere at finde mine videoer og se det som mine faste. Og det er nemt, og det er gratis, og man kan ned for et tråd. Så hvorfor ikke gøre det? Og jeg er inde og så på, at I har haft en fantastisk uge. Og I har haft en god weekend, og I har en rigtig god ferie. Og hvad ellers fun har I for tiden. Og så bare håber jeg på, at I simpelthen skruer på jeres nærpænt, I passer på hinanden, og at I husker at være søde, fordi det er rigtig vigtigt at være søde med hinanden. Og så ses vi på en ny video på onsdag. Jeg håber, at I er glade for, at jeg er tilbage. Jeg er tilbage i den her uge, og så handlen af næste uge. Jeg skal nok forklare, hvorfor i næste uge, hvad der sker næste uge. For mig er der kun 2 uger tilbage af min ferie, fordi jeg starter igen i starten af uge 32.
Så det er lidt trist, men det er også fint nok. Og jeg synes også, at en sommerferie er for en sted allerede. Vi er allerede sådan halvvejs i ferien, så. Og vi er uge 30, tror jeg. Jeg håber på, at I får en nyt jeres sommerferie, selvom at vejret sådan svinger lidt. Nogle dage er det virkelig varmt, som det har været her i weekenden. Og andre dage regner bare, som det har været lidt sådan i sidste uge. Men nu skal jeg nok gøre med at snakke mere. Vi ses på en ny video. Jeg håber på, at I har det godt, og jeg håber på, at I vil fortsætte med at følge med. Tusind tak til jer, der kommenterer og liker og følger med osv. Jeg er meget til med for alle jeres kommentarer osv. Og jeg ser alle sammen, og jeg kan alle sammen og svare på alle sammen, hvis jeg kan. Og så mange tak for alle jeres søde hilsner og det studentervideo. Den er jeg rigtig glad for. Og så håber jeg på, at I har det godt. Vi ses. Elsker godt. Hej hej. Vi ses. God dag. Hej hej. Elsker jer.